og velkommen til nyhederne. I dag skal vi snakke om et meget udbredt problem, og det er deling af nøgenbilleder. Nu vil jeg fortælle dig, hvor udbredt nøgenbilleder er. 4 ud af 10 personer mellem 15 til 30 år har enten delt nøgenbilleder af andre. Vi har spurgt 2 unge mænd om, hvad deres holdninger og hvad de synes om, når folk de deler nøgenbilleder ude på nettet. Har du nogensinde modtaget et nøgenbillede? Nej, der er ikke. Hvad synes du om folk, der deler det? Der er ikke noget galt med det. Altså, de må selv bestemme, om de gør det eller ej. Altså, de synes, det er fint nok. Vil du have noget mod at modtage et nøgenbillede? Kommer man på fra hvem? Hvad synes du om delinger af nøgenbilleder? Altså, for mig selv så er det dejligt syn at se på. Men jeg tænker bare, at forældre til dem, der deler nøgenbilleder, de har det måske lidt skidt. Hvordan tror du, pigerne har det med det? Jeg tror ikke, de er så glade, men det er jo deres egen skyld, når de selv sender billeder. Ja. Kunne du finde på at dele et nøgenbillede af en anden pige? En anden pige, så det vil jeg sikkert, men nu når jeg så bare tænker over, så vil jeg ikke. Men når jeg kommer til tidspunkt, så vil jeg sikkert sende det. Tak for din tid, og tak fordi du gad at snakke med os. Det var så nyhederne for i dag. Tak fordi I gad os med. Og nu